Men vi skal have et andet perspektiv nu, og Karen Lise Velling fra Neoteam Rigshospitalet er på scenen. Og vil du ikke bare tage den derfra, tror jeg. Velkommen. Ja, tak. Jeg hedder Karen Lise Velling, jeg overlæger på neurointensiv her på Rigshospitalet. Og vores opgave er simpelthen at passe på hjernen. Sådan. Ja, næste. Jeg synes, det her billede er mega flot. I gamle dage sagde de græske guder, at ictus, det var, når man fik et slagtilfælde, og det fældede en mand. Og hvad er det egentlig, der sker ictus, når der pludselig bliver lukket blod ud i hjernen? Faktum er, at inden for et minut kommer der et gigantisk højt intrakranielt tryk. Og det betyder faktisk reelt, at der kommer en grad af cirkulatorisk arrest og efterfølgende cerebral iskemi. Og det vil sige, at rent klinisk er det, vi ser alle grader. Vi ser et relativt fint forløb her, hvor patienten faldt om, men meget hurtigt blev vågen. Men vi ser også patienter, som er dybt bevidstløse og som ikke vågner igen. Så vi kan forvente os noget dynamik afhængig af, hvor kraftig skaden er, hvor stor blødningen er. Minutter til timer efter, så begynder nedbrydningsprodukterne af blodet i hovedet at gøre sig gældende i mikrocirkulationen. Og det medfører alle de der ekstra symptomer, meningismus, kvalme, utilpasset lysskyhed. Der er faktisk også 10-15%, der udvikler neurogen hjerneødem, og det er også på baggrund af iskemi faktisk i posse og hypotalamus. Og så kan vi også forvente nogle super ustabile patienter rent cirkulatorisk. Og det kommer jeg tilbage til lige om et øjeblik. Desværre er det sådan, at 1 ud af 8 faktisk ender her. Det her er en alvorlig tilstand med en høj mortalitet, og 10-15% når aldrig nogensinde hospitalet. Så hvad skal vi tænke på? Basis og pyramiden skal være i orden. Anæstesiologen er jo faktisk til stede i hele forløbet. Vi er ofte de første, der kommer. Vi bringer patienten til hospitalet. Vi er med, når diagnosen bliver stillet. Vi håndterer forløbet, inden behandlingen bliver håndteret. Og endelig passer vi patienten og forhåbentlig får vedkommende så rask, som det overhovedet er muligt. Men i første omgang skal vi gøre os klar, hvad vores strategi er. Og vores strategi er overlevelse. Og vores strategi er at undgå reblødning og undgå hæmatomekspansion. Så hvordan gør vi det? Ja, for det første, så skal vi lige være gøre os klar, at det ikke bare lige ABC. Problemerne er jo relateret til, hvad der er i vejen, nemlig en neurologisk katastrofe. Så de problemer, vi finder med A, er, at patienten ofte har forskellige grader af bevidstløshed og ikke kan beskytte luftvejen. Der er kvalme og opkast. Problemet med B er, at du kan have grader af hypoxi, hvis du udvikler lungeødem eller nedsat, eller du kan have aspireret og på den måde ilte dårligt. Problemet med C er, at man kan forvente en ret ustabil patient. Problemet med D er disability, men lige så meget dynamik, og det er ekstremt vigtigt, at man hurtigt på stedet er i stand til at udføre en hurtig neurologisk vurdering, og det kan alle læger. Så er der endelig E, man kan have slået sig i faldet. Så hvordan er det, vi skal bære den her hjerne oppe? Hvordan er det, vi skal udføre vores neuroprotektion? Der er to ting, som I lærte allerede som studerende og som stadig gælder. Det er at undgå hypoxi og undgå hypotension. For det ved vi er utrolig skadeligt og betyder alt. Men vi er også nødt til at se på vores ABC-algoritmer og håndtering ude i det akutte område med neuroprotektive briller, fordi vi har en patient med et formodentlig meget kraftigt eller forhøjet intrakranielt tryk, eller i hvert fald potentielt forhøjet intrakranielt tryk. Som sagt, vi kan have hele spektret, og tingene kan udvikle sig meget hurtigt. Så det, vi fokuserer på i første omgang, er selvfølgelig, forventer vi, at denne her patient kan holde sin luftvej? Er der uro? Er der kramper? Er der noget, vi skal gøre? Hvordan skal vi ventilere, hvis det er, vi har vurderet, at patienten skal intuberes? Er der grund til at sedere en dybt bevidstløs patient? Og hvad skal vi egentlig gøre ved det her blodtryk? Så i det øjeblik, vi har besluttet os for at intubere, så er det sådan, at ude i marken er det faktisk sådan, at 90% af alle akutte intubationer, de er teknisk vellykket. Så det er jo godt. Problemet er bare, at når man står derude, så er man ikke på sin operationsgang, hvor man har kateteret ned i næsen og ilter patienten. Man er heller ikke har sin sygeplejerske og sin lejring intakt. Så det er sådan, at op til 20-25% faktisk får svær hypoxemi under den her intubation. 10-25% får også episoder af hypotension, og der er nogen, der reelt får hjertestop, når vi beskæftiger os med patienter med svær interkraniel patologi. I ved, når man kommer i laryngoskop ned, så sker der to ting. Dels så sker der reflekssympatisk respons, så man får tachykardi, forhøjet blodtryk, men også forhøjet interkraniel tryk. Og så er der den direkte laryngale refleks, som alene giver interkraniel forhøjelse, eller interkraniel trykforhøjelse. Så det er nogle ting, vi skal forholde os til. Som andre ord, hvordan håndterer vi det?
For det første er det en god idé at præoxygenere, og det kan gøres ved et kateter ned i næsen. For det andet er det en god idé at elevere hovedet, for eksempel 20 grader. For det tredje, så kan det være en god idé at kigge på, hvad er blodtrykket. Måske vi lige skal titrere her en lille smule, inden vi går i gang. For det fjerde er det en god idé at behandle uro, agitation og smerte. Og for det femte er det en god idé at give noget induktion. Så modificer med andre ord jeres akutte indledning. Well, så er vi nået til B'et. Hvad gør vi derude? Hvis I bare skal tage én ting med i dag, gider I så ikke se på det her billede. Normoventilation. Hvis det er således, at rigtig mange af de her patienter bliver hyperventileret. Forebyggende hyperventilation har overhovedet ikke nogen plads i den intensive terapi af neuropatienten. Hyperventilation har kun en plads, hvis man har en truende inkarceration. Hvis ikke man har det, så står man sig bedst ved at normoventilere patienten, og det er en rigtig god idé at bruge en antidal CO2 og holde den mellem 4 og 5,3 i antidal værdier. Patienter er forskellige. Er det en ung patient med normale lungeforhold, eller er det en ældre patient med en tung komorbiditet og kold, og som er faldet om af ICH? Jamen, så må man kigge på pH'en, og man må individualisere sin behandling så godt man nu kan. Hvad med cirkulationen? En af de største myter, jeg husker, er, som yngre jeg fik at vide, at det der neuro noget, hold kæft, hvor var det kedeligt. De havde noget oven i hovedet, og så skete der ikke en kæft anden med kroppen, altså. Men jeg vil sige, at vi er et par stykker, der bliver udfordret stadig hver dag. Så enten kan vi være mega dumme, eller også er jo aldrig fået det lært, eller også er det fordi, der faktisk er nogle ting, der kan ske. Så for os så gælder det at bevare balancen. Det er en balance. Vi skal passe på hjernen. Hjernen er noget andet end nyren. Nyren kan klare det. Hjernen kan ikke klare det. Vi ved også, at den her cerebrale iskemi, som der sker under ictus, og som der måske efterfølgende også er på grund af blodets små degradationsprodukter, de giver nogle iskemiske forandringer i posterior hypothalamus, og de gør rent faktisk, at der i selve myokardiet bliver frigjort katekolaminer. Og det kan give alt. I ved, det er almen kendt, at der er EKG-forandringer efter et SAH, men man siger, at ja, det er ikke et AMI, det kan vi ikke gøre noget ved, det er bare SAH'en. Men altså, vi kan se alle grader fra bare en lille smule iltningsproblemer, måske en grad af lungeødem, lidt troponinstigning, ned til direkte broken heart syndrom, altså Takotsubo syndrom, eller totalt stønnet hjerte. Så forvent problemer. Hvad betyder det? Ja, hvis I ser her, så kan I se, at der er et stort sygt område i hjernen her, og så er der noget rask væv. Så er der noget midt imellem, det kalder vi penumbrazonen. Og i penumbrazonen, der er alle de små kar maksimalt vasodilateret. Så I kan godt forestille sig, hvad der sker, hvis der kommer en episodisk hypotension. I kan også forestille sig, hvad der sker, hvis der er nogle andre ting, vi gerne vil korrigere lidt på. Vi for eksempel giver noget vasoaktiv behandling. Hvad skal vi gøre? Vi behandler jo symptomatisk. Og reelt så er det ikke særlig undersøgt, hvad der sker, når vi giver vasoaktiv behandling. Så vi kan godt komme ind med en patient, som egentlig ser fin ud på alle måder, men vi ved jo ikke rigtigt, hvad der sker med penumbrazonen. Så med andre ord, inden vi overhovedet er kommet, eller inden vi overhovedet er kommet til hospitalet, eller når vi er ved at være der, inden vi har en diagnose, hvad er det så, vi skal holde øje med i den hyperakutte, uafklarede situation hos en patient med en intracerebral patologi? Tænk på i forløbet at supprimere den laryngeale refleks og pas på at dæmpe det reflektoriske sympatiske respons, måske, men vær også opmærksom på, at noget af det her kan være, at en patient med takykardi og højt blodtryk, det kan også være en naturlig kompensation, som er vital for penumbrazonen, så alt med måde. Hold en saturation over en 4,95, pas på hypoxi, men måske hypoxi også er skadelig. Det ved vi ikke nu, og vi anbefaler ikke at give ilt, eller give masser af ilt under hele forløbet. Vi anbefaler at holde en saturation. Jeg vil sige, hvis man holder den tocifrede lige under 100, så er man på den sikre side. Hvad med cirkulationen? Vi ved, at blodtrykket med sikkerhed ikke skal være for lavt, men vi ved også, at det ikke skal være for højt. Og det kommer jeg lidt mere detaljeret tilbage til. Og så vid, hvordan I laver en fokuseret neurologisk vurdering, inden I agerer videre. Og så kunne der jo være sket noget i forløbet. Nu er vi nået til scanneren, og det er altid noget biks. Man står der med slangerne, hoster på tuben, vi skal flytte, sengen får et stød. Pas på, vær opmærksom på, at uro hos en vågen patient også kan være indikation for intubation. Og vær opmærksom på, at når man står med en patient, der eventuelt hoster på tuben, har en blødning i hovedet, det er en yngre patient, I forventer at det er SAH, så reblødning det største svær og trussel, der hænger over jeres hoved. Så sedér patienten, relaxer eventuelt. Nu får vi diagnosen, og der er blod i hovedet, og der er hydrocephalus. Så nu er det, vi kan prøve at lægge en strategi,
Og strategien hedder selvfølgelig, vi skal undgå forværring, og vi skal videre med, hvad vi skal gøre. Og vi har ret kort tid. Hvis det er en SH, vi vil klassisk give tranexamsyre. Dog vil vi på Rigshospitalet lige tænke og sige, at det er dagtid, og er Henrik frisk? Fordi så er det altså lidt en dårlig idé. I er ikke særlig vilde med at få tranexamsyre inden for, eller 6 timer. Hvordan er det nu? 6 timers interval, ikke? Hvis det er en ICH med en høj INR, så skal vi gerne revertere den. Og endelig har vi de nye antikoagulantika, og så ringer vi som regel til pigerne, vi har taget en multiplate. Så hvor er vi i tidsforløbet nu? Vi har haft, kan jeg pege med den her? Vi har haft ictus. Nu skal vi 2P og lægge et EBD, og vi skal hele tiden tænke på at undgå reblødningen. Så når vi lægger EBD'et, så sederer vi, eventuelt relaxerer vi. Vi normoventilerer, vi kontrollerer vores blodtryk. Undervejs tænker vi også lige på blodsukkeret, vi tænker på temperaturen, vi er opmærksomme på, om der er kramper. Så lander vi på intensiv endelig. Og nu er der en lille bitte smule mere ro. Nu har vi lagt vores EVD, og vi er selvfølgelig stadigvæk fokus på reblødning. Vi skal snakke om med Ove om, hvornår vi skal lave en CT-angio, hvis det er en SAH, og hvornår vi skal gå videre med vores coil og clips, og det er noget, I taler om indbyrdes, når I kigger på scanningen sammen. Så vi andre, vi skal rethink simpelthen. Nu skal vi gennemgå tingene igen, og vi skal planlægge den definitive behandling. Jamen er det ikke det billede, jeg lige viste før? Jo, men strategien kan være anderledes afhængig af, hvad diagnosen er, og vi skal stadig tænke over at gøre nogle ting, gøre de almene intensive ting med fokus på en svær interkraniel patologi. Så hvad er hot og hvad er not? Der er i hvert fald fire ting, som er indbyrdes uafhængige parametre, som er associeret med en øget mortalitet og morbiditet 3 måneder efter en SAH. I ved allerede hypoxemien. Det er afgørende at undgå mangel på ilt. Blodtryksinstabilitet. Man ved i hvert fald, at patienter, som har en MARP under 70 over 130, det går dem ringere. I ved også, at man ikke skal have lavt blodsukker, når man fejler noget i hovedet. Men vidste I også, at hyperglykemi og faktisk allerede blodsukker over 10 i længere perioder også medfører en øget risiko for øget sygelighed? Og endelig er der acidose. Så hvis vi på intensiv ser på A- og B-delen, så ved vi, at normoventilation er hot, hyperventilation er not og hypo neither. Så normoventilerer patienten under ingen omstændigheder forebyggende hyperventilation, selv hvis vi kommer til en tilstand med truende inkarceration og hyperventilation kan komme på tale, er der rigtig mange andre konservative ting, som skal gøres først. Så ved I også alle sammen, at hypoventilation giver en øget fyldning af hjernen på baggrund af venedilatation. Så hvad med cirkulationen, hypertension og hypotension? Hvad rent konkret kan jeg sige her? I hvert fald inden definitiv behandling. Det er vigtigt at forhindre reblødning, og det er vigtigt at undgå ekspansion af hæmatomet. Så hvad angår SAH, så forsøger vi at holde en MAP over en 70-80 mm kviksyl. Vedrørende det systoliske blodtryk, så er det faktisk meget mindre belyst. Vi ved ikke helt præcist, men vi sigter efter ro, hvile, ordentlig sedation og et systolisk blodtryk, der ligger under 160. Ved ICH, der ved vi det. Der har vi jo Attach 2 og Interact 2, og der ved vi, at det systoliske blodtryk kan holdes under 160. Vi ved også, at der formentlig ikke sker noget ved at lægge det ned til 140, andet end der kommer lidt flere nyere skader, men det er ikke nødvendigt. Så efter vores retningslinje holder vi systolisk blodtryk under 160. Og CBP, hvad ved vi om det? Ikke en skid, for der ligger ikke en trykmåler derinde. Så derfor kan vi ikke bare ekstrapolere, og heller ikke til den viden, der er om trauma. Så det, I kender disability, men vær sød også at tænke på dynamik. Det her forløb kan være rigtig dynamisk. Derfor bruger vi altid på intensiv korttidsvirkende sedativa, så vi har mulighed for at vække patienten og vurdere. Vi holder øje med, at drænet virker og hydrocephalus ikke udvikler sig, og vi passer på kramperne. Hvor er vi nu? Jamen nu har vi måske behandlet definitivt, og så er der bare én far, jeg gerne vil nævne for jer, som nu er damoklesværet over i hvert fald SAH-patienten, og det er delayed cerebral ischemia, hvad I tidligere har lært som vasospasmer. Vi kan ikke lide det udtryk længere, fordi det er nok ikke det, der direkte relaterer til skaden, selvom det er det, vi ser. Og der holder vi igen øje med hver dag dynamisk fluktuerende neurologi, laver eventuelt diagnostisk CT-angio. Vi laver ikke længere transkranielt doppler, for det skal være den samme person, der gør det igen og igen og igen og igen. Og vi ønsker ikke at forsinke CTA'en, så vi bruger det nu efterhånden meget lidt.
Og der er det lige modsat, for målet og strategien på intensiv ændrer sig afhængig af forløbet. Og her holder man blodtrykket højt og bliver eventuelt ved med det, efter Henrik har lavet sin spasmolyse. Endelig er der en masse intensive ting, som der også skal holde sig øje med. Og hvis E står for endokrin, så er det især ændringerne i hypotalamus iskemien, der formentlig giver os de her, den lave natrium. Og derfor monitorerer vi natrium rigtig, rigtig tæt. Om det er SIADH eller cerebral salt wasting, kan være rigtig svært at vurdere. Vi kan gøre øvevolemi, og en anden ting, der er NOT, det er triple H-behandling forebyggende, det skal man ikke. Vi undgår hypotone væsker, vi holder natrium i niveau, vi monitorerer output og er meget opmærksom på det. Og så er der alt det andet, som vi kender, blodsukker, det kan eventuelt være anemi, fordi vi ved også, at med undtagelse faktisk af rigtig, rigtig mange andre nerveting, så kan anemi muligvis også være skadelig for SRH-patienten. Men det er stadig på det niveau, som vi ved er inden for transfusionsretningslinjerne. Så er der en ting, I garanteret kommer til at grine af. Laxans. Altså, vi kan ikke få nok laxans op hos os. Vi kan ikke have, de ligger og presser der forhøjet tryk i hovedet. Og så bruger vi også rigtig meget kvalmestillende. Ja, og rigtig, rigtig mange andre ting. Yes. Og så er det slut.